Det er meget det der, der er også højtaler på. We cool, fam. Ej, det er rigtig skørt det her. Det er rigtig skørt. Crips. Got the Crips in this bitch, nigga. Oh, shit. You a snitch, nigga. 45 came with the brick, nigga. Okay. I'm living life is how we live, nigga. Yeah. Shit, that's what it is, nigga. West side. West side on the west coast. That's the best coat. My niggas got the best smoke, okay? Uh-huh. Puff Daddy World, baby. Hey. Yeah, it's a Puff Daddy World crazy. Hey, it's been a Puff Daddy World lately. Hey. Er det vildt at se din stream uden liv? Bare for lol. Det vil jeg sige, ja. Jeg tænker, der er mange andre streams, man kan se, der er bedre til lol end mig. Så ja, det vil jeg sige. Men jeg er glad. Jeg er rigtig glad for at høre det. At du svarer ham, når han ikke kan høre dig. Oh my god, jeg misser det. Det var kill. Jeg klør mig, bro! Oh my god, det var lortet på min flash. Big det der. Kæmpe, kæmpe, kæmpe. Hvorfor shopper vi? Han er TP. Jeg er ude big. Hvorfor er du begyndt at spamme min fyb? Bro, pas på, du bliver cancelet herinde. Folk canceler en, hvis man siger fyb. Det må man ikke sige ind på min stream. Oh, shit! Mit kod K er ved at bløde. Jeg kan dark side her. K er ved at bløde. Ja, mit blod er ved at koge, for helvede. Jeg har seriøst mistet fucking et helt cannon wave før, altså. Fyb, hvad betyder det? Det betyder for you page på TikTok, dude. Det er simpelthen en ting. Hvordan fanden? Nej, rent mig altså. Vind gamer, jeg gifter 5. Det er fandme en aftale, bro. Det er fandme en aftale. Jeg vinder det game for dig, bro. Skal rappen på fredag være helt freestyle, eller kan man sende noget, man har lavet i dag, for eksempel? Altså, du skal gøre det på Discord, men du behøver ikke at freestyle, hvis det giver mening. Så du skal gøre det live fredag, men det kan godt være noget, du har skrevet ned, hvis det giver mening. Kan du følge mig? Det behøver ikke at være freestyle. Det kan godt være noget, du har skrevet. Mourinho, bro, jeg mener seriøst, jeg vil gøre alt for at se dig rap foran Noah, drenge. Altså, det ville være min største drøm. Jeg vil gerne have Søndergaard X kor. Med cam, bro. Ikke noget af det der troll-gi. Med cam. Jeg tror, jeg dræber ham, når jeg olds. Jeg har lavet en rap, som er vild. Gettemissen skal ind. Gettemissen, skal du ind på Discord fredag og lige rap lidt? Ja, jeg ville elske det. Damn. Gettemissen, det skal du, bro. Oldede han ikke lige før? Nice, begge det der. Jeg skal lige være shopwaver. What? Jeg føler, han oldede lige før, eller jeg er helt delusional. Skal Ronnie Money ikke rap for Noah? Ronnie Money inde på Discord vil faktisk være varm nok, not gonna lie. Der var en, der redeemede et godt råd. Skal jeg give dig godt råd, bro? Altid tage Circle K frem for 7-Eleven. Circle K er fucking undervurderet. Generelt er tankstationsmad noget af det bedste i hele verden. Det mener jeg seriøst. Tankstationer har bare broken mad. Selvom det er sådan lidt slasket altid, for eksempel. Eller hvis man kan finde nogle af de der stationer, du ved, de der madstationer på vej, du ved, sådan ud til sådan en udkørselagtig ting. Kan du følge mig? Jeg ved ikke, om det giver mening. Men de er sindssyge. Dem der, hvor man også kan få lidt fiskefilet eller et eller andet. Det er sindssygt. Altså, det er så luksus. Jeg ved ikke, om det er Circle K. Eller hvad det er. Men I ved, hvad jeg mener, agtig. Kun hvis man er millionær, though. Ej, ej, nu skal folk også lige fix. Hvis man er på roadtrip, så skal man bruge lidt penge. Ellers er det ulideligt at være på roadtrip. Det er mit take, i hvert fald. At man lige kører på en tank og lige får noget mad, det er crucial. Hvis man kører hele vejen fra København til Jylland. Vil det være mærkeligt at performe et Sønder diss track foran Carter? Det synes jeg egentlig ikke. Det er jo en rap. Koster det så 180 kroner for et fisk. Jeg er så lort. Altså, jeg lugter lidt af urin. Bare for sikkerheds skyld. Kan du følge mig? Bare for sikkerheds skyld. Jeg vidste ikke, om han one-shotter mig med en A. Det der er jo ikke worth, gamle.
Nice, det tager vi til hver en tid. Har du set Drøjer begynde at streame? Jeg har set Drøjer begynde at streame. Kæmpe fornøjelse. Jeg skal faktisk lige hurtigt ringe til Sofie og høre, hvad vi gør ved mad. Nej, kan vi det her? Bæk, det der er legit. Jesus Christ, hvorfor tager hun ikke telefonen nu? Sofie! Altid det der, altså. Altid det der. Og jeg kan ikke lige tage telefonen lige nu, fordi jeg er ude og fucking altid rende mig. Hun sover sikkert. Sofie! Skal? Muslingskal, er du herude? Er det mærkeligt at kalde sin kæreste muslingskaldingen? På stream? Er det mærkeligt på stream? Jeg ved ikke, om det bare kalder min so er rigtig crazy. Men jeg ved ikke, om det bare er mig, der, men der kommer en tendens til, at man i sådan drenge gaming communities ikke sådan der må, du ved, kalde sin kæreste sådan søde ting, imens man sidder og gamer. Kan I følge mig? Og det er noget, der skal stoppes, drenge. Man behøver ikke at være sej, bare fordi man sidder og spiller, drenge. Man kan godt lige sige, hvad så muslinge, muslimlande? Kan du følge mig? Altså, det er okay. Man behøver ikke hele tiden, du ved, altså. What? Tog hun lige mit wave midt? Jeg har misset midt. Simpelthen Blade of the Rune King. Katarina. Det er crazy. Jeg tror, jeg viser det her. Kalder min for sauce. Holy shit, jeg tror Sofie, hun vil give mig en olfert, hvis det var, jeg kaldte hende sauce. Og hun tæppede top. Nå, shit, my bad. Varm comment fra Leonardo på det nye Twitter-post. Jamen, jeg ser dig, Fire Dragon. Jeg ser dig, broski. En olfert crazy. Chat, ja eller nej, har I nogensinde fået en olfert? Vær lige ærlig her. Hvorfor er det en, der skriver ja med flere A'er, som om det er noget godt? Like... Er like crazy at skrive sådan, yeah, du ved sådan, altså bro, yeah, det har jeg. Jeg har faktisk aldrig nogensinde fået en olfert, chat. Og jeg heller, hvad med buksevand? Chat, har folk fået buksevand? Jeg har det sådan, hvis du får buksevand, så ved så bliver du mobbet. Fire Dragon, så var det 3 måneder. Så bliver du mobbet type shit. Hvor lidt olfert på geden, det er okay, kan du følge mig? Lidt lir på olferten, det er okay, men du ved, altså. Buksevand er noget for... Er vi ikke enige om, at buksevand det er noget for film? Jeg er meget enig, dude. Jeg føler, at buksevand det er en skrøne. Det er ikke noget, som folk gør, altså. Og jeg føler, nu ved jeg ikke helt om det er delusional take, vel? Men det er fordi, jeg har aldrig nogensinde selv oplevet mobning, chat. Men jeg føler, at mobning nu til dags, det er ikke det, som man ligesom tænker, når man tænker mobning. Kan I følge mig? Sådan, mobning, det plejer at være sådan noget der, du ved... privatskole take, hvad mener du? Jeg har sgu da aldrig gået på privatskole. Det er sgu da bare mig, der har gjort, at gruppedynamikken i klassen altid var god, Taiji. Men i hvert fald, forstå mig ret, at mobbning, det tænker man er sådan noget der. Daniel, du er bare en taber, og så står man og skubber ham, du ved, sådan en cirkelagtig type shit. Kan du følge mig? Det er det ikke mere. Nu føler jeg mere, det sådan noget, du ved. Daniel, hvorfor du de der sokker på i dag? Kan du følge mig? Det er mere sådan noget type mobbning. Og jeg tror også, digital mobbning er crazy. Sådan der, hvis man poster en TikTok, sådan der, du ved, folk poster den og sådan noget. Kan du følge mig? Sådan noget, se hvad Mike lige har lavet. Kan du følge mig? Er Liz blevet nerfed, chat? Jeg føler ikke, min kug giver noget damage mere. Jeg bliver low-key mobbet på TikTok'en. Jamen, gør du det, bro? Synes I, at Musa bliver mobbet på TikTok-chat? Nogen herinde, der har haft en erhvervscase som Pyrgym. Sgu da klart. Jamen... jeg gider ikke være ham der, du ved. Men der er jo også nogle mennesker, med alle respekt. Men der... I ved godt, hvad jeg skal til at sige, right? Jeg siger det ikke, men I ved godt, hvad jeg mener. Altså, du ved... Der er nogle gange, altså... Der... Du ved, for eksempel, der er nogle mennesker, der er måske nogle gange gør nogle ting, som ikke er så gode. Kan du følge mig? Jeg vil sige, Moose er ikke eksemplet, drenge. Moose, han har ikke gjort noget forkert, okay? Og folk hater på Moose, fordi han er Moose, okay? Men du ved, for eksempel, lad os sige, at en af mine venner, han har været i byen, og han lige pludselig begynder bare at slå folk til højre og venstre. Så ville jeg da tænke, okay, ham der, han kunne altså godt lige bruge en lærerstreg. Kan du følge mig? Altså, lærerstreg nerd. Jamen, kan I følge mig, chat? Hvilken dansker har lige pt? Lad være med at skrive tak, chat, i nogle day ones, bro. Der er ingen af dem, der giver en fuck, Mus. Der er ingen af dem, der giver en fuck for dig, bro. Men, når det så er sagt... Når det så er sagt, right? Er der nogen danskere for tiden, der savner, eller der har brug for en lærerstreg? Folk siger jo, jeg har brug for en lærerstreg, dreng. Men har jeg det? Crazy, der er nogen, der skriver Moose. Men Kisoren, han troller jo, drenge.
Søndergaard virkelig fortjener at blive sat på plads. What? Skal Sofie med til Måløv? Hvad fanden skal der i Måløv? Der er også en grænse for, hvor meget man kan troll, though. Ja, men altså, prøv at høre. Det er de eneste mennesker. Prøv at kigge ikke. Det er ligesom Rasmus Paludan, bro. Folk, der giver det opmærksomhed, giver det opmærksomhed. Så lad være med at give det opmærksomhed. Det er legit fuldstændig samme som Paludan. Jeg synes, der er forskel på, at man har nogle jokes i en gruppe, og der er noget intern humor, og så kalde det mobbing, in my opinion. Fuck, hvor er det dårligt, de går ind der. Jeg kunne have dræbt alle, hvis jeg havde flash. Ej, vi tager blive gamet. Ej, hvor er folks mental lort, by the way, altså. Det er friendly banner, meget enig, det er friendly banner med Ditto, drengen. Og jeg føler også, man er tight nok med Ditto, til at han godt kan skrive til en, du ved. Hey, jeg synes ikke, det er sjovt mere. Kan I følge mig? Altså, bro, altså, folk mobber kronisk mig med, at jeg har stok master. Rul nu, ikke? Altså. Skal til eksamen i morgen, har du nogen gode råd? Snak lort, bro. Altid snak lort. Altid snak lort. Det er broken. Man burde indføre forbud mod TikTok, man bliver ærligt dum af lortet. Jeg tror virkelig, drengen, at man vil blive klogere, hvis TikTok ikke eksisterer. Det tror jeg legit. Jeg tror legit, drengen, at man vil se Danmarks gennemsnit i folkeskolen, skolen, whatever, stige, hvis TikTok blev bandet. Det tror jeg er rigtigt. Og jeg tror, det er klogt, at USA bander det. Med al respekt, men jeg tror, det er klogt, at USA bander det. Og det kan godt være, at mange siger, nej, TikTok er det bedste i hele verden, og det er så dejligt. Ja, bro. Men det er lige præcis det, der er problemet. Kom nu! Bæk det der! Holy shit. Nice, the game. Fuck, hvor big. Kommer der stream for os i år? Det gør der, bro. Det gør der. Hold dig vågen til klokken 00, så du kan høre Noahs nye album. Det kommer jeg ikke til. Men det finder jeg ud af i morgen. Hvad snakker du om? Hvad finder vi ud af? Jamen, det får du at se. Bedste sang derpå. Der er ikke kommet tracklist endnu, så... Det ved jeg ikke helt, om jeg må sige. Jon kunne være content. Jeg tager i hvert fald på musik i lade med Jon, og livestreamer det. Så det bliver fucking nice. What? Det er et autotag, det her. Ja, det synes dårligt, at beta kan den. Ej, guys, vi spiller midt. Jeg føler bare, vi vinder en fight nu. Eller jeg er delusional. Skørt, jeg er faktisk også stør der. Jeg tror faktisk, jeg gør en flashback. Nice. I don't know. I don't know. Ej, nu spiller vi simpelthen en fight midt. Altså, den der Jinx bliver fucking fed. Hvad går det der lortespil ud på? Ja. Sig, du ser for meget TikTok, uden at sige, du ser for meget TikTok. Mener jeg seriøst, at vi seriøst bare lader den der fucking Jinx scale, eller hvad? Nej, jeg taber ikke det game. Se, hvad laver han? Jeg kommer, venter på mig. Vent nu på mig, spil langsomt. Det tilder mig bare, vi fighter, når jeg ikke er flash. Like, min shape er ikke en shape uden flash. Nå, men hvordan rammer min ko heller ikke? Der, altså? Hvorfor er det, vi ikke fighter, når jeg har flash? Altså, kronisk er den på et sekund cooldown. Hvad er din holdning til kanel, når man fylder 25? Bro, det er altså en jysk tradition, det der. Jeg har aldrig set nogen i København gøre det. Det er altså ked at sige, bro. Men jeg skal fandme ikke gøre det, når jeg er 25. Det kan jeg love dig for. Det er fandme ikke jysk. Hvad mener du, bro? Altså, er det ikke en jysk ting, chat? Vi er enige om kanel, altså det er sådan noget der med, at man det er det der med, at man er på den der lygtepæl og bliver tabet fast, ikke? Det er altså ikke, jeg har aldrig nogensinde set nogen gøre det. Game. Big det der. Hvad er det med Siri slår efter? Er det Jax eller hvad? Big det der. Bro, vi har ikke lygtepæl i Jylland.
Men jeg føler bare, at det er en mærkelig tradition, fordi det er sådan der, okay, så hvad? Du bliver 25, og så skal du have kanel over dig selv, men fester man så efter, man har fået kanel? Så er du kanel i hele hovedet, kan du følge mig? Altså, I don't know.